Man behandler børn, ligesom man behandler alt andet, nemlig som ressourcer, som midler, human resources. De skal så udnyttes, optimeres optimalt, sådan så at de på et eller andet tidspunkt er klar til at komme ud i et mere og mere ligesom nådesløs konkurrence på arbejdsmarkedet. Og der er der så, og hvad er så gevinsten? Der kan du så gå ind i Dansk Industris og Dansk Erhvervs lobbyister, CEPOS, altså tænketank, det er ikke mange tanker, der bliver tænkt, vel? Men de laver så uddannelsesgevinst.dk, og der forklarer de, hvad uddannelsesgevinsten er. Det er forventet livsindkomst. Jeg vil give barndommen tilbage til børnene, tiden tilbage til børnene, lysten, fascinationen, at få lov til at famle, fejle, lege, finde ud af, hvad man er god til. Ved du hvad? Jeg lærte alt, hvad jeg kan i dag, i det øjeblik, klokken ringede, og jeg fik fri. Nu har man skubbet uddannelsen så langt tilbage, at du nærmest, når du er 12 og 14, skal vide, hvad vil du blive til en dag af et job. Så skal du sammensætte din gymnasieuddannelse. Det er jo fuldstændig skørt. Hvorfor giver man dem ikke tid, fred, ro? Sådan en gang, når du er 20, så find ud af, hvad fanden du er god til, og så vælge. Og hvis du vælger forkert, så vælg noget andet. Vi har jo den mest diagnostiserede generation nogensinde i skolen. Ikke? Du kan nærmest ikke være dreng uden at have ADHD. Du kan ikke være pige uden at have stress, ondt i maven, angst og skoleværing. Det er blevet til noget almindeligt. Ikke? Og man spørger sig selv, hvis det hvor hele, er de voksne? Hvis man spørger, hvis de hele tiden er bekymret for, hvad skal det blive til? Hvad kan jeg blive til? Kan jeg klare mig? I stedet for, at de vokser op i en barndom og en ungdom i tryg forvisning om, at du skal nok få at finde din plads i livet i fred og ro. Lad være med at bekymre dig. Da de lavede skolereformen, så var det sådan, at der var frikvarteret. Kan vi ikke lave styret leg? Og det er sådan noget med, at alting skal udnyttes. Alting skal bringes på vareform. Alting skal have et eller andet produkt. Så et resultat. Lad dem dog være i fred. Så jo mere... Børn er ikke midler. Det er et mål i sig selv. Ikke også? Og det er jo ikke sådan, at bare fordi noget skal være et middel til... Lad dem være. Det var det. Gode karakter. Få en god karakter. Bliv en god karakter. Lær at hvile i dig selv. Lad dem dog læse, enten gå på deres smartphone, blive koder, lav en træbåd, lav et eller andet, som fascinerer dig. Lad være med at kolonialisere deres tid og underkaste et eller andet præstationskonkurrencesamfund, som er skudt i låget, og som alligevel er jo fortid. Det er jo historiens losseplads, vi snakker med. Vi kan jo ikke blive ved med at forbruge og producere, så dør vi.